Hold den. Ned. Godt. Rigtig nydeligt. Og så ind over hovedet med den. Og kom så. Ja, op! Ja! Godt. Ned. Okay. Fint. Godkendt. Højt. Ej, hvor er det flot. Ned. Rigtig godt. Og så op. Ja, det er flot. Ned. Rigtig godt. Kig op. Ned. Godt. Okay. Kroppen. Fint at starte. Ja. Lige ned, lige op. Ja, det var godt. Hold den nu. Ned. Godt. Med den der, det gør ikke noget. Bare der er en skive på den anden side. Kom så. Albuen op. Ja. Løften, jo. Ro på. Du kan sagtens løfte den. Ned, op. Kom så. Ja. Hold den. Ned. Godt. Okay.